Vi har fået lov hernede på Sortebro Kro at lave nogle lækre spisebord eller de gamle. Det vil sige, at vi har lavet en tro kopi af de gamle bord, som er lavet med egetræ ned i foden og fyrretræ på selve vangerne, og så er bordpladen ask, som er blevet bejset i en mørkere olie, og har vi stået for maling og samling af dem, og har selvfølgelig været den her næste tur. Ja, velkommen til Sortebro Kro. Vi har jo fået nye borde, og tanken var, at de skulle ligne dem, som vi havde inde i restauranten. Og jeg siger ligne, jeg havde ikke troet, at jeg fik en tro kopi af de gamle borde, og det har vi fået. Det er overhovedet ikke til at se, at de her borde, de er fuldstændig ens med dem, vi havde i forvejen. Smukt lavet og med egetræ og det ene og andet. Så de passer godt ind i miljøet her i den gamle krostue fra 1805, hvor man har siddet og drukket fadøl og ting og sager. Men nu har vi café og restaurant her om vinteren med de her smukke borde.